med ind på banen. Og start nummer 8, Alexia Tankeratos, må gerne holde sig klar i pit. Og start nummer 9, Rikke Haugen, skal holde sig klar på opvarmning. Tiden, der skal slås i denne klasse, det er Tine Karins tid. Fejlfri runde i tiden 32,89. Så bare giv den gas, Betskat. Kom bare du, kom bare du. Set the place, but you are not